Ja, jeg tror lige, jeg gør sådan der igen der. Hej alle sammen, og rigtig hjertelig velkommen til mere Minecraft. Vi skal lave videre på vores hus. Og vi skal endelig have lavet videre på vores hvad hedder det? Ja, vores tag skal vi faktisk have lavet, så vi skal lige ind og lave noget dirt eller et eller andet den dur. Lige for at få lavet en mulighed for at vi kan komme op på den anden. Eller ovenpå, i hvert fald i den hele taget. Så det skal vi lige have gjort. Vi skal lige have fat i noget dirt. Jeg tænker, det er fint op med det her. Høj kæft, kører. I larmer. Så tænker jeg lige, vi gør sådan her. Så har vi mulighed for at komme op igen. Ej, hold da kæft. Er du også her? Godt for gang. Så skal vi. Skide godt. Jeg tænker lidt, at vi kører i, at den skal se sådan her ud. Hov, det var fandme forkert det der. Hvad fanden? Nå, det er fordi, jeg er på den der. Det er sådan så fint, ikke? Jeg har allerede rigtig, rigtig mange af dem, så jeg tror sgu lige at gøre sådan der. Det må man da ikke, åbenbart. Cool. Skide godt. Og jeg er lige kommet væk fra den anden episode af, så det er altså derfor, jeg stadig har masser af lort i mit inventory. Så det skal jeg ikke lige tage jer af. Nå, ja, lad os få lavet. Hvorfor er det, den bliver ved med at gøre det der? Er det fordi jeg croucher? Nej, det er det ikke engang. Hvad fanden? Jeg fatter ikke en minus, altså. Hvorfor kan det bare sætte sig ordentligt? Jeg bliver sur nu, så skal jeg. Nå, det er også bare nemmere at gøre det herfra, altså. Det er også helt fint. Skide godt. Cool. Tak for det. Det har I da bare gjort mega nemt for mig, åbenbart. Mega nemt. Det kan godt være, at vi skal fjerne det der glas, halløj, eller et eller andet, den dur. I hvert fald gør et eller andet ved det. Hvorfor er den blevet med at gøre det der? Er det fordi, jeg er mig, der er retarderet? Det ved jeg ikke. Sådan der. Men langt om længe, endelig er der mulighed for, at vi kan få lavet vores... vores, hvad hedder det, tag langt om længe, hvilket er rigtig, rigtig lækkert. Åh, læk! Kan du ligge væk? Jeg er i bedt om din mening. Åh, se. Hvor er nu kæft, hvor det larmer, det der. Tak. Så er vi væk derfra. Larmer kraften stadig, altså. Jeg kan sin skid. Jeg tænker, det er fint nok der. Fjerner jeg sgu lige det her også. Vi gider ikke alle de der træer der foran vores hus, fordi det ødelægger lidt charme med det. Okay, så er der ikke noget at hugge fast i. Røg lige ned i vandet. Hvad fanden? Okay, vildt nok. Sådan der. Og som om... Jeg ved det godt, guys. Jeg ved godt, at der ikke er nok her til, at vi overhovedet kan færdiggøre huset. Men, rolig. Vi er fandme i gang i det. Fordi jeg synes, der har været mange episoder, som jeg har set indtil videre, hvor der var sådan et, vi laver det her i næste episode, og så når vi kun sådan halvdelen af, af huset. Det var sådan, nå, okay, cool. Det var sådan, nå, fedt. Jeg tror lidt, vi laver vores andet hus i det her, i de her... Hvad hedder det, Beachroot, eller Beach, eller Beach, jeg ved ikke, hvad fanden de hedder. I don't fucking know. Jeg ved bare. Det skal bare neddrives. Oh. Jeg ved så faktisk ikke, hvad vi gør herfra.
Om det bare lige skal fortsætte imellem her, og så bare fortsætte. Det kan faktisk godt være, at vi lige skulle prøve det andet. Ej, var der også meget lort i vejen. Det er da helt sneakers. Skal lige passe på, at jeg ikke falder ned. Det skulle lige passe. Det var da utroligt. Amen. Hvad fanden foregår der? Skal man stå på den vinkel, den skal sættes? Amen, for helvede, så er jeg kraftedeme. Jeg synes, jeg hører en creeper. Og ved du hvad? Det skulle fandme heller ikke passe, at jeg lige hørte det. Det var da utroligt. Fuck, det der, det gav mig et seriøst chok, det der. Og lige forberedt på, at den knækkede fuldstændig, det der. Okay. Super. Bum. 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 Og... er der en creeper herinde? Jamen for fuck's sake. Nej. Åh, godt. Tak for det. Tak for det. Tak for det. Jeg synes, det er svært at sætte de her... det kan også være, at det er mig, der fucking lort til det. Det kan også sagtens være. Det kan også sagtens være en anden mulighed. Det er nok en anden mulighed. Sådan der. Fuck, hvor det irriterende, jeg blev ved med at falde ned. Jeg kan godt mærke, det er ujævnt af helvedes til det her. Enten er det, fordi det... det er bare en blok, og jeg måske skulle gøre det en lille smule bedre, men I don't freaking know, altså. Åh, men for helvede. Tak. Ej, nu holder det. Sådan der, sådan skal man ikke. Og den er skide godt. Hvad er man lavet herinde? Selvfølgelig er de ovenpå, ikke? Hvad fanden? Og dø, og dø, og dø. Sådan skal du af. Skide godt, at I er samarbejdsvigende. Jeg elsker jer. Det er lækkert. Ham der så er bare ikke sådan helt vildt samarbejdsvigende med ham der. Det er helt snikkes. Det skal jeg bare ikke bede om. Kæft, hvor kommer vi til at bruge rigtig, rigtig meget af det her. Det kan jeg allerede mærke nu. Kæft, så meget ser vi heller ikke dem her alligevel, anyway. Så godt, den der creeper der, den var lige der, det... Woof! Ej, ved du hvad, du må godt fuck ud! Sådan der, tager jeg. Sådan der. Lækkert. Udlæg du lige mit sindssyge menneske, altså.
Bum, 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 bum. Yes, det her, det kommer til at tage en evighed. Jeg ved egentlig ikke, hvorfor jeg ikke bare har taget hele mit, Hvis du tager hele min, den her med. Og så tager alt, hvad der hedder cobblestone med. Så det kan ikke være noget problem i det. Fanden, har I bare gjort det til at starte med? Hvad fanden laver du nu her? Fik der mig også til at vælte faklen også? Smattet slimeost. Ost. Og nå. Ja, tag min fakler for helvede. Så skal vi lige have lavet et eller andet her. Så skal vi lave den der der. Bup, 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 bup. Der. Bup, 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 bup. Der. Bup, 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 bup. Der. Og. Bup, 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 bup. Der. Og. Bup, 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 bup. Der. Og. Og. Der, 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 der. Bum, der. Og. Yes, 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 yes. Bum, bum, lo, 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 lo. Bum, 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 bum. Nå. Der. Var der ved noget? Ja, gør vi faktisk. Men der er altså helvedes masse. Bum. Tak skal du have. Og. Der. Og det er ikke nok. Satans. Nå, det er ikke nok at være. Det var fandme ikke meget koppest, som vi er tilbage nu. Jeg tror faktisk, vi brugte næsten det hele. Men det er jo fint nok. Cobblestone er ikke det helt sværeste at få fat i. Men det er bare et helvede, når det er, at vi skal bruge så meget af det. Og det her, det er stadig ikke nok til, at vi overlever. Oh my god, det her tag, det kommer til at tage så lang tid, fordi det er så kæmpe, det her hus her. Men det er ikke nok at være. Det er ikke nok at være. Sådan der. Oh. Det bliver jo så også mindre og mindre, kan man jo så sige. Det er jo det eneste positive ved, at man ikke skal bruge så meget cobblestone til sidst. Men altså, det kommer til at stadig at tage noget tid, før det overhovedet kan lade sig gøre. Se, det her, det fucker op, ikke? Fordi... Der skal den jo så kun gå hertil nu. Vel, det skal den ikke engang, den skal gå lidt længere inden, det skal være der. Hold nu kæft, det her, det kommer til at tage en evighed. Det kan jeg allerede godt mærke på det her. Men altså, det begynder at ligne noget. Det gør det sgu. Sådan stille og roligt begynder det at ligne noget. Men altså, det er fandme os. Noget, der har taget tid. Og jeg ved ikke, om det er noget, der kommer til at blive taget off-cam. Det tænker jeg lidt. Det er ret meget. Det er ret meget af det her, der skal tages. Så jeg tror måske, jeg går ned og laver en rigtig, rigtig mange hacks. Axes. Og så tror jeg måske bare... Måske bare, vi skal påbegynde med det der nye hus der. Og så... lave noget andet ud af det. Måske. Eller lave... en ny mulighed for, at vi måske kan få lavet... en sti rundt til de forskellige steder. Vi må lave stadig en sti til vores vores farm og sådan noget. Men vil du også bare rundt på det her? Hold nu kæft. Men det begynder at være pænt. Altså det gør det sgu. Jeg tror det begynder at være rigtig nice, når det er, når der er nedad. Ja, okay. Alle fucking steder, hvor jeg sætter den, der skal den bare overhovedet ikke være. Ej, nu holder det. Den er så skøn. Tænker, at vi tager alt det her, der er her. Hvad vi har tilbage, så er vores cobblestone, så må vi prøve at se, om det kan lade sig gøre. Vi kan jo starte på det der skibhaløj, vi egentlig faktisk skulle have brugt noget tid på. Det kan vi jo selvfølgelig også bruge rigtig, rigtig meget af vores tid på, faktisk.
Fordi der er jo også, det er også noget, der bruger, og noget, der tager tid. Så vi starter på taget i den her episode, som vi har gjort. Og det kan jeg godt mærke, det kommer til at tage en evighed. Og der er der nok allerede nogen, der har tænkt. Men dem, der ser videoerne, de tænker nok lidt mere, end hvad selve personen, der udgiver videoerne for. Det kan jeg godt mærke. Det kan jeg godt mærke. Og det er ikke noget personligt, det er bare mig, der er idiot. Nå, hvad hedder det? Men det kan godt være, at vi måske bare skal starte på det. Starte på noget skib, halløj, eller et eller andet i den dur, og så lave noget ud af det. Du stopper det med det der, altså det er helt sindssygt. Jeg ved ikke, om det er blevet bedre sådan her. Jeg føler, at det går en lille smule hurtigere, når det er, at man croucher, men det er fandme også noget, der tager lang tid. Nå, den blev faktisk rettet ud. Jeg ved ikke lige, hvordan fanden den blev rettet ud, den der. Sådan der. Jeg synes, det er pænt, det vil jeg sige. Men jeg er glad for, at jeg lavede det her ud af cobblestone, og ikke, Hvad hedder det? Bricks eller andet stone bricks? Fordi hold kæft, det her der men først og fremmest har taget rigtig, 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 rigtig mange ressourcer. Udover det, så har det været pænt, det havde det. Men hold kæft, det har taget lang tid. Og så er jeg ikke sikker på, at taget det overhovedet er blevet færdigt før episode 577. Hold nu kæft. Den skal jo stoppe der. Skal den ikke? Nej, det skal den ikke. Den skal være der. Hov. Jeg skal lige gå en tand lidt længere inden. Bum. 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 Og bum. Og det skal den her så sådan set også. Den skal gå lige her. Bum. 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 Skide godt. Det her, det kommer til at tage en evighed, så jeg er glad for, at jeg er stoppet nu. Og så starter vi altså lidt på, jeg vil sige, det begynder sgu at ligne noget, det her. Det gør det sgu, guys. Det kan man jo sige. Man kan ikke sige andet end, hold kæft, det er pænt. Det kunne have været pænere, men altså, jeg synes, det her, det er også begyndt at se lidt lækkert ud, vil jeg sige. Det vil jeg sige. Men jeg tror sgu lige, vi stopper den episode her, guys. Og tror måske i næste episode, der laver vi noget med noget skib, halløj, som måske kommer til at være her, og så udjævner vi lidt af stedet også. Ikke her, fordi her det skal det bare bibeholdes, og så også se sådan ud, som det gør. Men jeg tænker lidt, det sådan her, det skal se ud indtil videre. Og så laver vi et eller andet her, den dur. Så jeg vil sige tusind tak for det her video her. Vi ses meget snart i næste episode af Minecraft, og vi ses, og bye bye.